Ja, ja, vi så sovet i nat. Det var helt hyggeligt. Eller, Det var dejligt. det er måske ikke sovet lige her, men jeg har sovet ned i den vogn. Der. Det råbler bare helt sindssygt. Ja, men det er jo en dejlig udsigt herfra. Godmorgen fra Rumænien. Klokken er 9 eller sådan noget om morgenen. Vi har sovet i en fin togvogn lige derovre, 100 meter væk. Og planen for i dag er at undersøge det tårn der først. Det ser meget forladt ud, men det er det nok ikke. Og derefter så skal vi over og kigge på de her industrikraner, et eller andet fra 70'erne. De ser ret forladt ud. Og så tror jeg, vi laver en dronevideo af det. Og så skal vi have noget mad bagefter. Kommer der en mand. De er nok ikke så glade for, at vi er ret rundt på deres mark. De her bundemænd. Du må helt til, mand. Ja. Nej. Så er der nogen, der er gået her. Ja, jeg hang også min trøje bag på tasken igen, fordi hold kæft, det går hurtigt med at varme der. De er boet inde. Det er meget fedt. Jeg var for nok de der vilde hunde, mand. Det gider vi ikke mere af.
After exploring the green, we continued our way towards the nearest village where we would try to get a bus to the city again. But first, we had to pass through an old, overgrown industrial area to get there. John Cena. Fuck. Ja, fandme griner. John Cena pude. Den skal du med hjem til kæresten. Ja, det tror jeg skal. Jeg skal vide, med nogen har skidt i den der. Den der. Er det? Ja. Ja, ja. Jeg tør næsten ikke åbne den. Så du skal jo skide. Jeg skulle da ikke i den der, mand. Hvorfor ikke? Det er nogen, der skulle op med ord med røven. After catching a ride with the bus, we were going to a mall to buy provisions for the day and get some food at a local restaurant. Åh ja, det er godt. Det er rigtig godt. Det er jo heaven. Hvad er kursusøl? Tuborg, det kan vi godt lave. Ja, det kan Carlsberg vist også. Men vi skal jo nok have plastikflasker igen, skal vi ikke? Har du stadig plastikflasker i den der? Ja. Så må de jo bare ryge ud, og så tager vi jo bare et refill. Ja, det må vi. Vi har sådan en lille en. Ja. En Bergenbier. Men det er bare det ikke er Weiss. Det gider jeg sgu ikke sådan noget lys med. Fordi, altså det er det, eller Skold. Jeg ved sgu ikke. Det er bare store med. Jeg prøver lige at søge på Best Supermarket Beer. Best Romanian Supermarket. Jeg vil bare spørge en gammel mand, der må have meget for erfaring, tænker jeg. Can you help me with a good Romanian beer? No, what's the best supermarket beer? I don't know good Romanian beer. We need Okay. I'm sorry for them. You're just as confused as us. Is it bad? This was okay. I don't know. Good Romanian beer? Det er kursus, det siger man. Okay. Not bad. I can see that. What has to be the brown one? It's long. Okay. Ah, okay. So that's Åh, shit. more dark. 6%. Yeah. Ja, det er sådan lidt en stout, du. Nice. I think we'll try these. Thanks. Thank you, guys. Kursus. Så tager vi den der. Shit, man, det er radler. Mange underlige juice-ting. Det er den der, jeg kalder pæsvarsel. Hvorfor det? Smager det pisse? Det er øl og citron, det smager helst. Total pæsvarsel. Det er også mærkeligt at lave det. Hvad fanden, den skal du have alkohol? alkohol? Ja, det plejer jeg ikke at gøre. Det er endnu noget. Bare kan man sodavand i stedet for, så det er mærkeligt mystisk. Ja, det er sgu ikke. Ja, så tag det. Ja, det gør vi. Take care, guys. Bye bye. Good luck. Good luck.
Det er sådan, vi skyder dragen med i Game of Thrones. Det er sådan, du husker det. Monty Python and the Holy Grail. Han ser stor og farlig ud. Det er der, man mister alle lemmer, så siger han, test butterscratch. Ja. Ja, det er noget, vi kan lide, hva'? Kanoner. Det er sgu da sådan en togkanon. Det er der også. Det er sådan en motør, hvad fanden hedder det? Sådan en, der bare op i luften. Der er sådan en Ural truck, mand. Hold kæft. Sådan en PC med sådan en kanon på. Eller missil. Sindssygt, mand. Ups. Letmands kampvogn. Det er ikke... Så jeg også har spillet War Thunder, ikke, hvis han hedder. Skoda, så er det jo tjekkisk, så er det eller tjekkoslovakisk. Ja. Det ligner lidt den franske, den lille franske tank, som var den første tank til at have det roterende på. Jeg tror faktisk, det er den, der er den franske. Renault, det er det. Det er den franske. Det er den første, der kunne rotere med kanonen. Fuck, hvor sjovt. Ja, Renault. Fransk. Det er også bare sådan en lille etmands kampvogn. Hvad bruger man en kampvogn til, hvis ikke man kan rotere kanonen? Det er åndssvagt. Men så roterede du hele kampvognen. Det er fuldstændig sindssygt. Ja, det ved jeg da godt, men det er jo det, man gjorde. Ja. Shit, man. Det er også bare Doom-manden, der står derovre. Den har bare skabt en hel her. Wow! Vi skal herned. Vi skal kigge på noget af det her. Flere øl? Nej, bare en lille en. Jeg klager ikke. Vi har sådan en... Den der, den lille 3 liter. 3 liter... Så står der no rock. Ja. No rock. Men der skal man så huske på, at i den der Gopnik-anstalt, vi fandt, der var der ikke andet end de der. Så det der, det er nok lidt så Harbos. Rumæniens svar på Harbo. For helvede, er det ikke. Men... nu bliver det kompliceret. Jo, så skidt. Skide godt. Whoops. Der er 2 af dem, tænker man. Ja. Ja. Okay. Jamen en mere. Og så skal vi have en til højre hånd. Ej, det er gas. Godt så. Hvad var det egentlig? Hvad var det for Gud, vi skulle sgu også have mad. Hvad var det, vi skulle have? Nå, det var mad. Brød, det er det, vi skulle have. Ja, brød. Nu skal vi over på Daniels yndlingsplacering her i Bukarest. Det er et butik, hvor man kan købe smykker og øreringe og små souvenirer, så nips ting generelt til sin lejlighed. Og så kan det være, at vi tager ud på et tag. Så kan det være, at vi tager ud på et tag bagefter. Ja. Hvilken vej er det så? Livet. Jeg ved ikke, om vi ja, mission sove på rooftop er stadig ikke blevet til noget. Vi går og overvejer, om vi skal tage ud i en skov og sove i nat, eller om vi skal kravle op på en meget høj bygning lige i midten af byen. Det er et svært valg. Man kunne også tage et bad først på hostel, men det tror jeg ikke, der er stemning for.
Ja, hvad skal man gøre? Nå Daniel, hvordan går det så med dig? Ja, det er heldigst. Det? Nej, det er ikke. Men vi fandt ikke skid i den der souvenirbutik. Nej. Skidt være med det. Og nu vil vi lige gå over til Subway for at lade vores powerbanks. De lukker godt nok lige om lidt. Selvom der står open 24 hours. Det er lidt skørt. Mærkeligt. De lyver bare, De lyver, de er fulde af lort. små lyvesvin. Ja. Men vi har omkring 6 liter øl, vi skal igennem. Ja. Så vi tager en lille transportmiddel ud til en skov. Og så skal vi prøve at overnatte derude i en eller anden flat bygning, vi kan finde. Ja. Ja, vi vil gerne prøve at lave et bål igen. Gerne oven på et tag. Det går nice. Det var fedt. Ja. Så det var planen er lige pt. The daylight was starting to fade, and after charging our power banks at the subway, we ordered an Uber out to a nearby forest where we suspected there would be some abandoned buildings that we perhaps could camp in for the night. Ui. Ser det interessant ud? Ja. Det kan godt lige skulle tjekke det ud så. Lige herinde til højre. Der er mange hunde. Hvis der er hunde herinde, så er de i hvert fald løbet ud. Jo. Dengang jeg brød ind i en busstation i Kiev i hvert fald, der blev jeg jagtet hunden på vej ud. Det kan godt være brød. Det er rigtigt. Det er godt noget brød efter det. Det er faktisk rigtigt. Det er en god idé. Men der, i stedet for at løbe, så gik jeg bare fuldstændig krom væk fra dem. Ja. Faktisk, som at de slet ikke, som jeg ikke havde set dem. Og så Ja, tror jeg, at så stoppede de egentlig, i stedet for at løbe efter mig. Så jeg tror måske, hvis man løber, så tror jeg, de tænker, myr ham, slå ham ihjel. Men Jamen, det tænker jeg umiddelbart også. ja, ikke at jeg er så god til hundepsykologi, men det er nok, det kunne være en idé. Men så det værste, der kan ske, det er, at vi dør. Det er ikke så slemt. Så er der nogle hus lige derinde til højre. Lige derinde til højre. Ja. Der mangler et gulv. Det er meget hyggeligt. Ja.
Jo. Nå. Ja, planen om at sove i en skov her tidligere. Planen om at sove i en skov, der står en lille bitte smule fejl, fordi at vi endte simpelthen med at rende ind i en hjemløs person. Og så blev vi begge to en lille smule bange, og så løb vi. Så brugte vi en halv time tid og sådan på at finde en Uber væk fra den her sådan, skov, hvor vi lige var blevet skræmt for videre sandt af en hjemløs. Han lå simpelthen på bagsiden af et forladt hus, som ikke rigtig var et hus længere, det var bare 4 vægge, det var meget smadret. Men det gjorde i hvert fald, at der tænkte vi, at det var lige det, vi skulle sove. Og så tænkte vi, at vi ville da sove i stedet for, så vi kravlede op i sådan en togvogn, og så besluttede vi os for at lave et bål for at holde varmen. Og til bålet har vi så lidt pesto her, som I kan se. Det er sådan en pesto rosso. Pesto med basilikum, hvidløg og tomat. Og så har vi sådan noget fin baguette her. Så det blev plan C eller andet. Ja, det er nogenlunde det. Da vi endte med ikke at sove i skov alligevel. Så med at komme ind et sted, og så ligger det som folk allerede, som bor der. Som er sådan lidt, og så det er lidt smule uhyggeligt egentlig, når man tror, at det er en bjørn først, eller en ulv eller andet, så er det et menneske, der ligger. Vi snakkede med en flink Subway-medarbejder, som vi fik en lille snak med i hans rygepause. Han sagde, at altså, der var grizzlybjørn i Rumænien. Og så tænkte vi, at det var måske meget godt ikke at tage sådan alt for langt væk fra storbyen. I hvert fald ikke ude i en skov langt væk. Men det gjorde vi så alligevel. Så ja. Og nu er vi her. Så sidder vi på noget træ i en railway cart et sted. Så satser vi på, at det er varmt og tørt. Ja, for det er jo egentlig pointen med hele bålet, det er egentlig, det ganske varme op. Noget af det her metal, vi skal bo i i nat. Hold da kæft, det er ved at blive varmt det her. Ej, vi skulle næsten have æg. Ja, det kunne man godt. Jeg brænder min hånd. Altså, så lad være med at sætte hånden på din abe. Jeg kunne faktisk godt lave lidt spejlæg på det. Okay. Hvis vi bliver ved, indtil vi kan lave spejlæg på det her vandrette plan her, så kunne vi måske gøre så det. Kan vi gå i ting. Det var en lille bitte smule koldt og vådt nat. Vi sov, jeg sov med en hængekøje på den ende til den ende, og Daniel sov med en hængekøje på samme måde, lidt længere nede. Og det var militært piskoldt og meget vådt. Ja. Så vi tænker, hvis nu vi simpelthen koger metallet lige inden at vi går i seng, så kan vi få noget strålingsvarme hen på hængekøjerne, og så kan vi ligge og putte godt og fint. Så det er kun derfor, vi har bål. Overhovedet ikke. Ja. Vi er ikke pyromaner på nogen vis. Det er simpelthen en overlevelsestaktik i sig selv kun. Absolut. Denne her pils, den hedder Timișoarenian Ana. Den er fra Draculas land, also known as Rumænien. Ja. Så det er det, vi vil fortsætte med at gøre hele aftenen, indtil vi skal med flyveren i morgen klokken 10. Så resten af natten, der står den sådan set på spraymaling, bajer, pesto og brød og brænde hele lortet af. Og så sov lidt også bagefter. Det er sådan set planen det næste 7 timer. Ja, så kommer der lidt brænde der. Og lidt mere. Så er der brænde! Hold kæft, hvor er det psyko her. Jeg ved ikke, hvad du laver. Jeg ved det heller ikke, men der er godt nok koldt, det holder gang i den lort. Ej, hvor er det fedt, mand. Vi mangler et eller andet kød, så jeg får en barbecue i.
Endelig med strøm igen. Godmorgen. Klokken. Nu skal vi have kaffe. Bum. Så gider vi ikke snakke mere om det. Nej. Farvel. Jamen, nu er vi tilbage i koldt vejr igen. Og det var en dejlig flyvetur. Jeg tabte min earplugs. Det var ret eventful tur, vi havde os. Hvad har vi lært af denne tur? Fucking tage myggespray med, fordi jeg er helt gennemskudt her. 61 myggestik. Brød, altså franskbrød og pesto i sig selv er bare en genial kombi. Du kan bare leve af i 3 dage åbner. Absolut. Fuldstændig enig. Det var ikke skide solid jord, det her. Danmark, hvad sker der for jer? Hvorfor fanden har Rumænien 2,5 liters ølflasker? Og det har vi ikke. Det er jo helt gak. Det er fandme snyd. Men alt i alt, Rumænien fedt. Det gør vi igen. Det gør vi igen, ja. Så. Skal du ikke succes? Great success! Wow! Yakışım mı?